Og så behøver det vel ikke at tage hele dagen. Vel, Sille? Så stopper du, Sille. Tror du, vand er gratis? Banker du også nogle gange på badeværelsesdøren, fordi du har ondt i vandregningen? Så er du langt fra den eneste. Nu er der kommet en helt ny mulighed for at skære ned på forbruget af varmt vand til bad. Uden skældud og uden løftede pegefingre. Waterguide er en dansk verdensnyhed, der synliggør forbruget på en sjov og visuel måde, så både børn og voksne kan forstå det. Og den inviterer til at konkurrere med hinanden, så der går sport i at spare på vandet. Waterguide kan monteres på 5 minutter og kræver ingen installationer. Det kræver kun, at brugsarmaturet sidder frit og ikke er indbygget i væggen, og at det kun har én udgang, som skal vende nedad. Waterguide måler vandforbrug og vandtemperatur, mens man bader, men den viser det ikke kun som tal og fakta. På skærmen visualiseres forbruget med de velkendte trafiklysfarver grøn, gul og rød. Og smileyerne skifter ansigtsudtryk og lyd, alt efter dit forbrug. Når badet er slut, kan du straks se, hvordan du klarede dig i forhold til de andre i husstanden. Det giver øget bevidsthed, og du kan spare mange penge. En test har vist, at en gennemsnitsfamilie i runde tal kan spare mellem 1.200 og 2.000 kroner om året, alt efter opvarmningsform. Dermed er investeringen i en Waterguide ofte betalt tilbage på langt under et år.